oplevet samfundsrenæssance. Dengang det hele, det bare var nyt, og det var fedt, og vi fik det hele. Den næste generation må måske faste lidt på vores vegne, men prøv at høre her gang. Jeg er kommet for at hæve mine pensioner, for at få et sårløst liv blandt lige mænd. Jeg vil have et sted med udsigt og med varme. Jeg vil ældes som en ægte charlatan. Jeg har ventet alt for længe på de penge. Mine tænder løber allerede i vand. Jeg vil have en sportsvogn og en silikone. Jeg vil altid være ung og vild og slem. Jeg får den sidste pension i Europa. Og hele verden, den er lavet kun til mig. Den næste generation, de må faste. For alle penge bliver nemlig brugt på mig. Ja, det er alderen, der giver adgang til pension. Vores næste kærlighed er købt på klods. Vi bliver de sidste pensionister i Europa. Vore